vi stå model til, til den slags og hindre enhver form for gentagelser eller inspiration for andre, der kan stå og gå rundt med den slags idéer. Ja, jeg kan så sige til de serier, hvor der er kommet til nu, at vi beskæftiger os med, hvad der tilsyneladende i hvert fald ifølge amerikanske embedsmænd kaldes et terrorangreb mod de to World Trade Center-tårne i New York. To fly er angiveligt med vilje fløjet ind i de to tårne. Mindst 6 personer meldes dræbt. Mindst 1.000 er såret. Og så tror jeg, at vi skulle have forbindelse til vores korrespondent, Poul Erik Skammelsen, der skulle være kommet til New York nu. Poul Erik Skammelsen, kan du høre mig? Ja, jeg er i New York, ja, det er rigtigt. Poul Erik, du er som sagt lige ankommet, men hvad er forlydenderne? Hvordan er situationen i New York lige nu? Ja, jeg står et stykke væk. Gaderne er ved at blive afspærret her. Vi kan se en kæmpe stor røgsøjle, og man må sige, at det virker som om mange mennesker her i New York, forståeligt nok, er i chok. Der står folk uden for andre høje bygninger eller FN-bygningen og siger, at de har ikke tænkt sig at gå ind i dag, fordi de simpelthen tror, at, eller frygter, at der, hvor de skal være, det kunne være det næste mål for en terrorhandling. Og jeg tror, som Samuel også sagde, så er der heller ikke nogen folk her, der er i tvivl om, at det her det må være en terrorhandling med de to fly, der har ramt så hurtigt efter hinanden. Vi hørte tidligere, vi talte lige før, at der allerede er flere arbejdspladser, bygninger omkring World Trade Center, der er evakueret. Har man nogen fornemmelse af, om nogle af bygningerne i området, nogle af de mennesker, der har befundet sig i bygningerne i området, eller i området i almindelighed, er blandt de kvæstede? Det kunne jeg ikke høre. Jeg tror, vi har nogle problemer med forbindelsen. Jeg spørger igen, Poul Erik Skammelsen. Vi hører, at der er 1.000 mennesker, der på nuværende tidspunkt